ned i vandet. Det var så fucking klamt. Hej alle sammen, og velkommen til vores nyopslåede, hvad man ellers skal kalde det, vores nye idé om en podcast. Ja. Så det vil vi simpelthen se, om vi simpelthen kan bære os ad med. Ja. Nu hvor vi får den der crazy idé med det åbenbart. Ja. Men vores podcast, det går simpelthen ud på dilemmaer fra alle mulige forskellige folk. Ja. Det kan være tabubelagte ting, det er kæreste ting til et eller andet. Det kan være så mange forskellige ting. Og som sagt, vores podcast hedder, hvad vil du gøre? Så vi lidt ligesom kan give nogle råd og vejlede lidt, eller et eller andet, eller sådan noget. Og sådan, så kommer der nogle forskellige meninger, og på et tidspunkt, så kan det være, at vi får nogle gæster med. For os simpelthen at kunne høre deres synsvinkel på nogle ting, og så sådan noget. Ja. Vi har en Instagram-profil, som vil komme til at være lige her på skærmen. Den kan man gå ind og følge, og så kan man stille spørgsmål derinde, hvis det skulle være, at man havde nogle dilemmaer, eller et eller andet, eller sådan noget. Og så har vi simpelthen udvalgt 5-6 spørgsmål per gang, tænker vi, som vi vil sidde og snakke om. Og så selvfølgelig alt i, hvad der foregår i den her, det er selvfølgelig helt anonymt. Så er der ikke nogen, der bliver hængt ud, eller noget som helst. Alt, der kommer med i den her podcast, det er anonymt. Ja. Det er mig, der er Sasha. Ja, og jeg er Sofie. Og jeg er 24. Jeg er 20. Og vi er søskende. Ja. Hvis ikke. Man kan nok ikke se det. Men altså. Nej, det vil nok være lidt svært lige at kigge. Vi er søskende. Ja. Så. Men jeg tænker bare, at vi går i gang. Ja. Det første dilemma, vi har fået ind, det er, jeg er i et forhold, men føler stadig lidt, jeg er forelsket en anden. Betyder det, at jeg ikke elsker min kæreste? Hvad har du at sige til det? Føler du? Altså, hvis det var mig, så ville jeg have det sådan lidt... Altså, du kan godt være forelsket i nogen, og stadigvæk være i et forhold, eller have et crush på nogen, og stadigvæk være i et forhold. Og sige, at man elsker nogen ud over sin kæreste, det er måske sådan lidt meget... Og det synes jeg er sådan lidt... Jeg synes, det er lidt forkert. Altså, jeg føler, hvis... Vi har jo begge to kærester på. Du er forlovet. Ja. Jeg har kæreste på. Og jeg vil så sige... Hvis jeg tænkte på en anden, imens jeg var i et forhold, så jeg ville føle, det var meget forkert. Så ville jeg så skulle jeg ikke, så er jeg bare ikke, så er man ikke klar til et forhold, føler jeg. Nej. Det kan godt være, at der er andre, der for eksempel ser anderledes på det, men jeg føler lidt, at det er sådan lidt, ja, altså jeg har det sådan, det er den person, jeg holder mig til at valgte at være sammen med, så det er ikke lige, fordi jeg føler, at jeg har lyst til at skulle sidde og tænke på andre. Nej. Det var lidt forkert, det er lidt ligesom dem der tænker på andre under sex. Ja, det er også forkert, lad være med det. Ja. Det kan man altså bare ikke. Nej. Altså, jeg vil have det rigtig dårligt, hvis jeg var sådan, jeg er forelsket i ham her, fordi, altså, jeg vil ikke kalde det forelsket, jeg vil mere være sådan, okay, han er rimelig flot, men jeg har ham herovre, som jeg elsker, så der er et langt stræk imellem at elske nogen, og synes, at nogen er pæne. Ja. Ja. Altså det kan jo godt være, at altså, nu ved jeg ikke, sådan har jeg jo bare generelt, nu er jeg jo sammen med min kæreste jo, og sådan skal det selvfølgelig forblive og sådan noget, ikke? Men jeg vil så sige, når jeg for eksempel har siddet ude, og vi har været ude og få en drink eller et eller andet, jeg har ikke den der med, at jeg faktisk sidder og tænker, ham der han er flot, selvom jeg har en kæreste. Nej. Jeg ved ikke, om det er bare min hjerne, der bare er lukket ned. Sådan har jeg det bare generelt, tror jeg. Ja, altså jeg tænker, hvis man er i et forhold, man rigtig gerne vil blive i, så er der også, altså igen, man kan godt synes, nogen er pæne, men at elske nogle andre end sin kæreste, så vil jeg være sådan, er det så det rigtige forhold, du er i? Jeg synes, når personen skriver, at jeg er stadig forelsket i den anden, var det ikke det, der stod eller sådan noget, jeg er stadig forelsket. Ja, jeg føler mig stadig lidt forelsket i en anden en. Ja. Så det er nok ikke det forhold, du skal være i, så du er ikke klar til en kæreste. Nej. Okay, jeg har faktisk lige noget. Nogle gange så kan vi også komme til at snakke om sådan personlige ting, sådan hvad der lige er foregået siden, at vi sidst har været sammen, fordi at vi bor sådan, næsten en time 35 minutter væk fra hinanden. Så nogle gange kan der også godt komme nogle ting. Det er kun lige det tur, jo. Ja, så nogle gange kan der også komme nogle ting, hvor at vi lige sidder og snakker om sådan, hvad synes du om det her, og så kan det komme over på noget helt andet. Og nu kommer jeg lige i tanke om noget, som jeg faktisk ikke har fortalt dig endnu, tror jeg. Ej, jeg vil slet ikke engang vide det. Jeg har været sådan rigtig tidlig ude med at drikke og sådan nogle ting, altså sådan alkohol og sådan noget. Og jeg kan godt mærke, jeg er begyndt at blive lidt, jeg er kun 20 år gammel, og jeg kan godt mærke, at min mave er begyndt at være lidt gammel.
i forhold til at drikke alkohol. Nej, vi er bare blevet gamle. Ja, vi er bare blevet gamle. Altså. Og derfor har jeg taget den her beslutning, at jeg sådan semi-stopper med at drikke alkohol. Okay, alkoholiker. Prøv lige for dig selv til det, som om du bare fucking dranker eller sådan Nej, noget. men altså, når der er... Fucking sidder heroppe på en bænk oppe i parken, eller hvad? Ej, men hvis jeg tager i byen, så kan jeg godt... Altså, jeg kan godt drikke sådan rigtig er du meget. For vild? Jeg har fortalt det til min vennegruppe, og de har været sådan... Nå, men det er da fedt nok, og sådan, det kunne vi også godt... Altså, nogle af dem, de var sådan, vi hopper der bare med på den vogn, så... Og det, jeg skal lige pointere over for dig, det er ikke, fordi jeg stopper med at drikke alkohol sådan helt. Men det er sådan, altså hvis jeg tager med i byen og sådan noget, eller på bodega, eller whatever det lige er, så er det sådan noget med, at det er én drink, og resten det er sodavand. Ja, du kan jo se, jeg stoppede jo med, fordi jeg sådan fandt mig selv af alle de der ting, og det var ikke så interessant for mig. Altså de sidste 4 år, der har jeg jo fundet mig selv, og jeg drikker jo ikke rigtig med. Nej. Altså vi kan godt, mig og min kæreste, vi kan godt gå ud og tage, altså du ved, et par drinks. Jeg kan bare ikke rigtig holde til det mere, altså jeg får det rigtig dårligt af ingenting. Så jeg tænkte, nu er det nok på tide, at jeg nok slapper lidt af med det der. Det er ikke fordi, jeg drikker tit, men jeg drikker meget, når jeg er i byen. Ja. Og det går hurtigt galt, for jeg får det rigtig dårligt, og så bliver jeg nødt til at tage hjem før de andre, og det er rigtig nederen. Så jeg får det, man kalder sprutmave. Og det kommer ud alle steder dagen efter. Og det... får sådan en Roskilde syge. Ja, det gør jeg. Og det er simpelthen så mega ubehageligt. Ja. Så det er et valg, jeg har taget. Jeg drikker kun én drink eller et glas vin. Det er simpelthen så stort, at du bare begynder at blive så voksen. Ja, altså, jeg kan slet ikke have det, hva'? Jamen, det er så voksent, og det lyder mega dumt for nogen, der bare er sådan, hvad, det er jo bare drinks, det er jo bare sådan, det skal bare ned. Altså, mor og far, de vil kigge på dig og sige, hvornår er du blevet voksen? Ja. Og de vil bare sidde og tænke, undskyld mig, hvad? Det var bare lige det, jeg havde bare lige glemt at sige det til dig. Ja, klap selv. Det er meget stort af dig. Ja. Der er en, der skriver, sex er for mange mennesker et tabubelagt emne. Kan man godt spørge ind til folks sexliv, eller skal man lade være? Hvad siger du til det? Lad være. Lad være? Ja, tror jeg. Altså, det er sådan et... Der er jo ikke... Altså, det er jo naturligt. Altså, det er det jo. Det er det, vi er skabt til, kan man jo sige, ikke? Men det er jo meget, meget naturligt, men jeg tror også, mange de holder det hemmeligt. Altså, for eksempel sådan noget som vores familie. Vi kan jo sidde lige pludselig rundt om et fucking bord, og så begynde at sidde og snakke om det. Ja, vi er meget sjofle med sådan noget der. Men sådan noget som for eksempel, nu ved jeg, min kæreste og sådan noget, han er meget privat med det. Så det er sådan lidt, der er jo nogen, hvor det er sådan... Hvor man måske ikke... Altså, første gang man møder ens svigerforældre, der skal man nok ikke sidde og snakke om det. Nej, jeg tænker også bare sådan lidt, altså... Sådan noget som, hvad der foregår i dit soveværelse, det er måske også lidt, det er jo lidt privat, kan man sige. Men det er også lidt, altså det er heller ikke fordi, jeg sidder, når folk så bare, så sidder jeg heller ikke og bare siger, ja, men jeg fik den øjenæl i går, vel? Altså jeg tror, det kommer an på, jeg tror, det kommer meget an på, hvem du snakker med, om det er nogen, du kender, eller om, altså nogen, du er sammen med, som du ved, at man kan godt sådan joke lidt om sådan nogle ting, og snakke om sådan nogle ting. Eller om det er en, du lige har mødt, som er sådan lidt mere tilbageholdende med sådan nogle ting. Det kan du hurtigt mærke, om det er noget, man skal snakke om, eller ikke snakke om. Ja. Men det er et tabubelagt emne, der er jo ikke... Altså, det begyndte at blive mere sådan acceptabelt, at man snakker højlydt om det, men der er jo stadigvæk nogen, der er sådan, det behøver jeg ikke at vide. Ja, altså man skal ikke... Altså, jeg forstår godt... Altså, jeg synes også, det er meget uschammerende, dem der kommer hen og siger, jeg var sammen med hende i går, og sådan noget, hun var bare vild i seng og sådan noget. Altså, det er sådan lidt... Hold det for dig selv. Ja, hold det for dig selv. Altså, jeg ved jo godt, hvem i min kreds og familie og venner og whatever, som jeg godt kan snakke med det om. Og så er der også sådan, hvis jeg møder nye mennesker, så skal jeg lige sådan lære dem at kende først, og så efter deres personlighed, og når vi bliver mere åbne med hinanden og sådan noget, så kan vi godt sidde og snakke om det. Men ellers så lad være med at spørge, eller så lad være med at spørge for meget ind til det, sådan, hvis det bliver for intimt. Ja. Ja, det kan godt blive lidt meget. Ja, så det er ikke fordi, det er tabubelagt. Det er bare et privat emne for folk. Så er vi simpelthen tilbage igen. Vi skulle lige have lidt at spise, for at vi lige var velfungerende igen. Så ja. Men vi kom i hvert fald fra, at sex var ikke tabubelagt. Man skal bare ikke rigtig spørge andre om det som sådan. Ja. Så det er noget, man mere bare holder for sig selv. Så. Altså, jeg synes, det kommer an på, hvem du snakker med. Det må du lige selv finde ud af, hvem du snakker med. Om det er en kollega, eller en forælder, eller en tæt ven, eller hvad det lige er. Ja. Så har vi næste dilemma, som er, jeg bliver konstant jaloux,
Selv når der ikke er grund til det, føler jeg. Hvordan slipper jeg denne følelse uden at miste kontrollen, eller føle, jeg ødelægger noget? Og det er en, der har en kæreste. Altså, jeg vil i hvert fald sige, det med jaloux, der er jo mange. Der er jo nogle måder. Nogle forskellige måder. Altså, det er jo ikke altid en negativ ting at være jaloux. Det kommer lidt an på, hvad du bliver jaloux over. Og hvor jaloux du er. Altså, om du bliver sådan obsessed med det. Fordi, grunden til, at du bliver jaloux, det er jo fordi, du gerne vil holde på den her person. Og du vil ikke have, at der sker noget sådan, at I bliver nødt til at gå fra hinanden, eller I ser på hinanden på en negativ måde. Altså, det viser også bare, at du elsker personen. Ja. Altså meget. Men jeg tror det med jaloux, det kan også have med din, måske en frygt at gøre. For eksempel sådan noget med, for eksempel hvis personen er i byen, eller et eller andet, eller sådan noget. Eller, ja, du for eksempel ligger med, så kan man måske have den der frygt for, eller hvis man er i byen sammen med personen, så kan man have frygten for, at hvis nu man står på bordet, og personen så går på toilet, at han så laver noget med en anden imens. Eller hvis nu han står og snakker med en veninde, eller et eller andet, eller sådan noget, så altså, man kan jo spørge sådan, hvem var det, eller sådan noget, eller ja, altså i hvert fald snak om det. Ja. Føler jeg bedst. Altså det er vigtigt at finde ud af, hvad det er, der gør, at man bliver jaloux. Om det er noget fysisk, eller om det er noget med en eller anden bestemt person i forhold til deres personlighed, eller om det er fordi, de tager i byen, og så er man bange for, at der sker noget, som måske er sket før i nogle andre forhold. Jeg ved ikke, hvad du tænker. Altså, det kan jo være nogle forskellige ting, jo. Altså, det kan jo være forskellige scenarier, men altså, jeg vil sige, der ligger jo nok også en frygt bag. Altså, jeg tror, at en af de steder, hvor jeg bliver mest jaloux, det er sådan noget med, hvis der er vi i byen, og så at min partner, han står og snakker med en eller anden pige, som jeg overhovedet ikke, jeg aner ikke, hvem hun er, og det ser ud som om på hans ansigtsudtryk, at de sådan har det sjovt sammen. Så vil jeg være sådan lidt, okay, det synes jeg var lidt nederen. Men det er også der, hvor det er vigtigt at snakke med sin partner. Måske have det sådan lidt ubehageligt. Ja. Og det er der, hvor det er vigtigt at snakke med sin partner om, hvad er det, der gør, at du bliver jaloux. Altså for eksempel, hvis du snakker med din partner, så vær sådan, det her, det har jeg det ikke særlig godt med. Kan vi gøre et eller andet for, at vi begge to har det godt med den her situation? Altså det der med at snakke om, hvad der kan gøre en jaloux, altså nu ved jeg personligt, det er jo at miste min kæreste eller et eller andet, eller for eksempel, der sker et eller andet sådan dumt eller et eller andet, ikke? Og selvom man bliver bekræftet i det, men man har altså den der sådan frygt og bagtanke, kan man jo sige. Altså det tror jeg lidt mange piger måske ligger inde med. Men nok bare ikke rigtig vil vise det eller sige det. Men jeg tror også, det er den, der kan gå ind og trigge det rigtig, rigtig meget. Ja. Med at blive jaloux. Men jeg vil sige, hvad man kan gøre, snakke med ens partner omkring det. Det er i hvert fald det bedste, du kan gøre. Det er ikke fordi, man ødelægger noget. Jo, så er det da, fordi hans mindset er helt forkert og føler, at man er et problem. Så det, der kan være løsningen, det er at snakke om det. Og det skal snakkes om med det samme, at man kan mærke, at der er noget, der ikke fungerer. Det skal snakke om det, fordi man kan godt finde en løsning på det. Så har vi et dilemma, hvor der står, jeg har fået følelser for en af mine bedste venner, men han har en kæreste. Jeg ved ikke, om jeg skal sige det til ham, eller bare prøve at komme over ham. Girl, kom over ham. Bare lad være med at... That's nasty. Det er ligesom dem der... Jamen, det er sjovere at skyde med målmanden på. Ej, du skulle bare skydes. Ja. Altså, det er simpelthen så klamt. Jeg kan ikke have det. Det er så ulækkert. Det er så respektløst. Det er så negativt, som det overhovedet kan være. Ja. Altså, du må virkelig have et kedeligt og virkelig ikke et særligt nice liv, tror jeg. Ja. Man må virkelig have sig selv. Ja. Altså, igen, det er ligesom det første dilemma, vi havde. Det er lidt ligesom det her, altså sådan, i forhold til, at man kan godt synes, at nogen er pæne, men lad det blive ved det. Det er så også bare klamt af dem begge to. Altså, hvis hun prøver, så er det fucking klamt af hende, fordi så skyder med målmand på. Det er fucking ulækkert. Men jeg vil så også sige, hvis han også gør det, altså tilbage, kan man sige, bag måske hendes ryg, eller et eller andet, eller sådan noget, så det er så nasty, dem begge to. Ja. Altså sådan nogle ting, de fungerer altså bare ikke. Nej. Og det er heller ikke noget, der skal komme til at fungere, fordi det er bare så forkert. Altså bare lad være med at sige det, og så hold det for dig selv. Ja. Man skal hverken skyde målmand på, man skal ikke ødelægge andres forhold, eller noget som helst. Og jeg tror også, det er derfor også mange, de er bange. Altså jeg kan også godt være, altså nu vil jeg så sige sådan lidt, nu er jeg jo fra
vi er jo begge to sådan nogenlunde fra den ældre generation. Og jeg vil sige, at den nye generation, den er blevet fucked. Det var vores svar på det. Lad være med det. Ja, bare lad være. Du må gerne have tanken, men at føre det ud i livet, det er en helt anden ting. Det skal du ikke gøre. Ja. Og jeg havde tanken, eller så bare en lade være med at have tanken, faktisk. Prøv at komme over den der tanke der. Vores næst sidste dilemma, vi har fået, det er, en af mine bedste veninder har fået sig en kæreste, og hun har næsten ikke tid til mig mere, føler jeg. Jeg vil ikke lyde jaloux på hende, men jeg savner hende. Skal jeg sige noget, eller bare lade hende nyde kærligheden? Jeg tror, det kommer an på, hvordan man ser på det, fordi det er jo ikke, fordi hun har fået mindre tid til dig. Altså, jeg kan godt, når jeg er kommet i et forhold, hvor at jeg har haft nogle veninder ved siden af, som jeg har været rigtig meget sammen med, før at jeg blev kærester med nogen, der har jeg godt kunne mærke, at jeg har lige skulle trække mig lidt, fordi at jeg har lige skulle kunne holde styr på, hvad der sker, fordi der er så meget arbejde med, når man kommer i et forhold. Og der kommer, uanset hvor mange år man har været sammen, der er altid et eller andet man arbejder på. Men selvfølgelig skal der også være tid til alt det her ved siden af alt det her privatlivskæreste. Jeg er sådan lidt, man kan godt sige til hende, jeg føler lidt, at efter du har fået kæreste på, så har du ikke tid til mig så meget mere. Men jeg tænker også, jeg tror, det er en følelse, hun sidder med. Så hvis nu de har været sammen, det ved jeg ikke, 3-4 gange om ugen, så er det jo klart, hvis nu at hun ikke er sammen med hendes kæreste, for eksempel i hverdagene, hvor hun var sammen med veninden, men hun så er sammen med ham i weekenden, for eksempel en hel weekend, eller et eller andet, eller sådan noget. Så er det også klart, måske hun har lyst til at koble lidt fra, men jeg tror også, det er sådan lidt, det er jo ikke fordi, hun ikke har tid til. Nej, altså det kan godt være, at man føler, at der er mindre tid, også for eksempel, hvis hun nu ikke har en kæreste, men jeg tror også, hvis nu hun fik en kæreste, så ville hun nok også, så ville det være nogen på samme måde. Ja, altså der er meget arbejde på i et forhold, uanset hvor lang tid man har været sammen. Men det skal selvfølgelig også være sådan, at jeg tror måske også, man skal se det lidt fra sin egen side af, i stedet for at hun har fået en kæreste, så nu er vi ikke særlig meget sammen. Måske skal man også være sådan, det kan godt være, at man savner hende, men man bliver også nødt til at, man vil helst gerne have det der venindeforhold, hvor at man ikke behøver at være sammen hver dag, eller hver anden dag, for at venneforholdet skal kunne fungere. Så må man ligesom være sådan, okay, så bruger vi weekenden sammen måske, eller et par dage om ugen, eller et eller andet. Altså der kan komme mange ting i vejen. Der kan komme nogle kriser, der kan komme noget familierelateret, der kan være arbejde. Der kan være mange ting, som gør, at man ikke har så meget tid mere. Ræk ud til hende og høre, om kan du den dato, eller kan du den dag? Ja. Eller hvad skal du i weekenden? Altså hvis hun siger, at jeg skal hjem til ham, eller han kommer og sådan noget, så var jeg sådan, nå okay, og sådan noget. Der vil man tænke så meget over det, tror jeg. Tror jeg ikke, at man skal tænke så negativt om det. Altså, der er nogle perioder, hvor jeg er rigtig meget sammen med min forlovede, og så er der andre perioder, hvor jeg tager rigtig meget hjem til veninder, for eksempel. Men det, altså, efter jeg begyndt, og efter jeg startede på mit nye arbejde, der har jeg haft mindre tid til at være sammen med mine veninder, men jeg får det til at fungere alligevel, fordi så er jeg sådan, har du lige tid i morgen, eller har du tid senere? Og så finder man tid til det. Jo, flyttet til Aarhus. Jeg vil sige, altså det er jo ikke fordi, at jeg ikke har tid til nogen, jo, som sådan. Men jeg tror også bare, det er fordi, jeg har det der behov for, jeg har ikke brug for at være de steder sammen med folk. Og jeg skide godt faktisk bare godt kan lide at være i min kærestes selskab. Ja, det kan også godt være, at det kommer i perioder. Altså for nogen, så er det jo virkelig sådan periodisk, om man er sammen med sin kæreste, eller bare gerne vil være derhjemme, eller hvad der nu lige foregår. Men jeg tror, at det er jo ikke, fordi hun ikke har tid med. Nej, det tror jeg heller ikke. Så jeg tænker bare sådan lidt ikke godt nævne det lidt overfor ham, men bare lade være med sådan at tage snakken, fordi jeg tror bare mere, det ligger i ens selv. Ja, ens egen tanker. Jeg tror heller ikke, man skal tage den tanke så seriøst. Altså man kan jo godt være sådan, men vi er godt nok ikke særlig meget sammen mere. Så ikke tænke så meget over det. Nej. Vores sidste dilemma. Vores vennegruppe er begyndt at feste meget, men jeg har ikke lyst længere. Jeg vil ikke virke kedelig, men jeg føler mig bare ikke tilpas. Skal jeg tage med til festerne, eller fortælle dem sandheden? Ja. Altså, jeg synes, at det er okay at trække sig fra sådan nogle ting, fordi det er ikke alle mennesker, der er lige gode til at tage i byen. Men jeg vil så sige, hvis I også vælger dig fra, efter man har sagt det, så ved man jo bare, hvor man har dem henne. Altså, kan man jo sige. Så. Fordi nu ved jeg med mig jo. Jeg har altid meget fokuseret på
min fremtid, og så også alt det med børn og karriere mere og alt muligt og sådan noget mere, end jeg har ville gå i byen og drikke alt det der. Og der var det selvfølgelig i starten, hvor man lige var fyldt de der 18-19, der var det selvfølgelig fedt. Men jeg har også brugt de der 4-5 år på at finde mig selv. Og på de 4-5 år, der har jeg jo ikke fordi jeg har vanvittigt, altså jeg har ikke været vanvittigt meget i byen overhovedet. Og det var også der, jeg stoppede ligesom med at drikke og sådan noget, også fordi med min ADHD, så fandt vi jo så ud af, at jeg blev aggressiv, når jeg så fik alkohol ind på os, ikke? Dem jeg kendte, de kunne godt lide at gå i byen torsdag, fredag og lørdag. Og nogle gange så spurgte jeg jo bare sådan, ved du hvad, det har jeg ikke lyst til, fordi jeg også, for eksempel, jeg skulle op på arbejde nogle gange lørdag eller et eller andet, og så var bare sådan, det gider jeg faktisk egentlig ikke. Hvis man bare ikke forstår, at man ikke vil, så ved man jo også bare, hvor de er lidt i deres liv, kan man sige. Altså det skal være acceptabelt, at altså for eksempel det her, jeg sagde til dig med den her private snak med, at jeg ikke sådan rigtig har lyst til at drikke så meget mere. Jeg kan godt lige tage med i byen og tage en drink. Jeg kan sagtens altså fest til folk gider at gå hjem klokken lort om morgenen, eller hvad det nu lige er. Men det skal bare være acceptabelt, at jeg kommer ikke til at drikke særlig meget. Og det skal mine venner kunne forstå. Og hvis de ikke kan forstå det, så kommer jeg bare ikke til at lave de her ting sammen med dem. Og det her med, at du heller ikke har lyst til at gå i byen og sådan noget. Fordi der skal være plads til alle. Men det skal også være acceptabelt, at man ikke har lyst til at feste så meget, som ens vennegruppe måske har. Fordi det kan være, at man er 2 vidt forskellige steder i livet i forhold til at feste og sådan noget. Ja, altså jeg har det meget sjovere, når jeg ikke drikker. Og jeg kan også sagtens, for eksempel, nu har jeg jo været i byen før, hvor jeg har skulle, køre og være taxachauffør. Så har jeg været med, fordi jeg var sådan lidt, okay, men så er jeg med, men jeg drikker jo ikke. Jeg har nogle gange ret rundt ind på klubben med en cola i hånden. Altså, det kunne også være, selvom jeg ikke skulle køre. Ja. Men jeg har hygget mig alligevel. Jeg kan sagtens være med på floor og der. Altså, nogle de har også været sådan lidt, hvor meget har du fået at drikke i dag? Ikke noget, jeg har fået en cola. Ja. Altså, men det skal også være acceptabelt at kunne gøre det altså sammen med sine venner, hvis de drikker sig hammer stive, og så man er sådan, jeg snupper lige en Pepsi Max eller et eller andet. Men også igen det der med sådan, jeg vil også meget hellere min fremtid og karriere, så vil jeg hellere fokusere på min kæreste, børn, hus, karrieren, arbejde. Ja. Du ved, bare have den der arbejde, hjem, mad, altså du ved, alle de der ting med, end jeg gider skulle alt det andet. Men det er ikke sådan, altså personen kan selvfølgelig godt sige det. Så kan man også lidt finde ud af, hvor de står henne, kan man sige. Ja. Men det var simpelthen alt, vi havde for vores første afsnit. Ja. Og så hvis der selvfølgelig er nogle dilemmaer, man sidder inde med, eller et eller andet, eller sådan noget, så er man velkommen til inde på vores Instagram, som igen kommer til at stå her på skærmen. Så er man velkommen til at gå derind, og så skrive nogle dilemmaer til os, som selvfølgelig kommer til at være 100% anonyme. Ja. Og så vil jeg faktisk egentlig bare takke af for den her gang. Første omgang. Ja, og så ses vi igen på et eller andet tidspunkt. Ja, så ses vi igen i næste afsnit. Ja. Hej.